Markus, hvad laver du? Hvad laver du, skat? Hvorfor har du gjort det? Du var så stille, Basse. Hvad? Hvad er det? Du har jo lagt med mel ud over hele gulvet, skat. Det må man da ikke. Det må man ikke. Du er helt hvid. Prøv lige at stå stille. Markus, kan du gå over og lukke skuffen? Kan du lukke skuffen? Kan du lukke skuffen? Din lille bandit. Har du også kommet mel op i Malinas skål? Ej, skat. Hvad har du lavet? Bare fordi far ikke lige var der, far så jeg kigger på ferie. Hvad? Tror du skal have et bad nu? Markus, prøv lige at kigge på far. Nej, bliv stående, Markus. Far tager lige pænt. Ja, hvad er det? Det ved jeg da ikke, skat.